Velkommen tilbage her til Ren Fup. Vi har lige haft en lille diskussion om, hvorvidt vi helst vil spise pizza eller Thomas' hundekiks. Jeg tror, vi er blevet enige om pizza. Ja, I er. Nej, nej. I er. Du er. Jamen, du kan altid. Sten, du er heller ikke. Nej, jeg tror også, jeg er mest til pizza. Okay. Du er generalsekretær i Dansk UNICEF, og vores offer, eller dit offer, må jeg sige, er valgt som ambassadør. Hvorfor har I valgt ham som offer? Ikke som, ja, som offer, offer, ja. Som ambassadør. Det har vi, fordi han er kendt som en børneven, som du selv sagde i introduktionen, og da UNICEF jo arbejder med børn i nød, og ambassadøren vil gøre en god indsats for det, så er det ene. Så skal jeg også skynde mig sige, at han blev faktisk valgt, før jeg blev ansat. Men jeg synes... Du kaster hurtigt ansvaret. Nej. Han gør en fortrinlig indsats for os. Men I skulle lige tjekke hans humoristiske sans. Ja, det skulle vi jo, fordi vi vil jo altid være lidt kede af, hvis man sådan bliver sådan, som vi hørte tidligere. Måske lige før man ikke rigtig synes, det er så sjovt mere, ikke? Ja. Men lad os få ham ind og høre, hvad han egentlig selv synes om det. Vi skal møde ham aftens sidste offer. Han hedder Niels Christian Meyer, måske bedre kendt som børnevennen Bubber. Hej. Hej. Vi kysser. Hej. Hej. Er der flere, der har kysset? Nå, der er noget, der er gået forud for det her, som vi skal se om lidt øjeblik. Hvad var det? Jamen altså, det var en stresset dag. Dagen. Selve dagen, ja. Var meget stresset, ja. Den startede meget, meget tidligt. Jeg skulle til et møde i Greve. Jeg skulle helt ned sydpå til Vordingborg. Jeg skulle nå tilbage. Jeg skulle have et møde ind i København. Jeg skulle lave cirkus. Og det er en helt cirkusforestilling, der først er færdig klokken 9:30. Og så skulle jeg så fotograferes klokken 10 inde på Rådhuspladsen, nærmere betegnet ved Tivoli. Og jeg er stresset rundt hele dagen. Og jeg tænkte bare, nej, for mødet var flyttet et par gange og så videre og så videre. Men det gør det jo sådan noget. Jamen det sker. Og så jeg kommer så derind og får at vide, at jeg skal være der præcis og det hele. Og jeg knokler. Sveden står ud af panden på mig, og jeg kommer så derind. Så er fotografen ikke engang kommet. Det der så sker, det er, at for at stresse, bliver han så først sendt ind 10 minutter efter. Og det første, han så siger, det er, Dag, ved du, hvor der er et toilet? Så står man der igen og venter. Du, jeg skal lige... Bliver du nemt ophidset? Jeg tænker ikke på seksuelt. Nå! Okay. Lad os lige tjekke, om du bliver det her. I forbindelse med UNICEFs nye årskalender skal der som en nyhed anvendes billeder af alle Europas UNICEF-ambassadører. Bubber bliver sat i stævne sammen med fotografen, hvor der først bliver taget nogle billeder foran Tivolis hovedindgang. Derefter går turen til UNICEFs lagerbygning i Københavns Frihavn, hvor en flok utålmodige børn venter på deres helt. Sammen med fotografen kører Bubber gennem Københavns gader, inden de ankommer til toldvagten i Frihavnen, og der tager tingene fart. Alt sammen i scenesat, og alt sammen ren fup. Kom bare helt frem. God aften ved tolderen. Har I et adgangskort? Har vi har sådan en sæde. Det. UNICEF står der. Er det eneste, I har fået? Det er fordi, det er ikke gyldigt længere, ganske enkelt. Helt tilbage til den 1. juli, der blev der nye kort. Ja, det bliver fedt. Nej, det ved jeg heller ikke. Og det jeg beskylder jeg heller ikke for noget. Nej. Det er bare ikke gyldigt. Jeg kan ikke lukke ind. Jeg kan ikke lukke ind på det. Prøv at se en gang her. Har I noget lys i bilen? Jeg kan ikke se. Vi vedlægger en passerseddel, som du skal forvise til toldvagt, når I kommer herud. Som aftalt sørger for at give din kone, når det ligger det. Lene, okay. Grønt, altså du ved, det er hvad jeg har. Må jeg prøve at se den der? Værsgo. Men altså, hvad er problemet med, at man holder igennem dag og dagen? Vi har simpelthen rasjer nede, simpelthen. Og vi er nødt til at tjekke alt, hvad der kører ind i aften. Hvad, har I noget form for legitimation? Nu ved jeg ved jo slet ikke, hvem... hvad skal I? I skal til UNICEF, ja, men... Hvad er det for noget herinde? Der er noget børneshow, noget eller hvad siger jeg? Jeg har været ude at lave nogle... Noget food association, ja. Jeg har været ude at lave nogle billeder med Bubber. Du har ikke fået flere information. Der er alt, står her. Niels Christian, har du noget legitimation på dig? Nej, det har jeg. Noget billedlegitimation? Nej. Et kørekort eller et eller andet? Nej, en sygesikring? Nej, jeg har intet. Du må da have et eller andet. Du kan da ikke selv køre bil uden at have jeg noget form for legitimation. Intet. Det er... Jamen, kører du altid bil uden kørekort? Ja. Har du noget legitimation? Hvem er du? Jeg hører længere her. Vi gider ikke stå her og jamen, der er ikke noget med at gide, fordi at, altså, vi har al den tid, vi skal bruge på det her. Det går i orden.
Fordi det skal være... Jamen, prøv det, her, altså, prøv jeg her. Lukker, jeg kan ikke... Vi har 20 legitimationssedler og 20 fotobeviser. Hvis du ikke kan lukke os ind på den sædel, kan du ikke lukke os ind? Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at høre med UNICEF. Om vi så vælter rundt med legitimation, så kan du stadigvæk ikke lukke os. Er det et telefonnummer, jeg kan ringe på? Det, der står i brevhovedet her. Er det nummer, jeg skal ringe til Lene på? Lene Grønbæk hedder hun. Jamen, jeg aner ikke. Hvem er det, du lige har snakket med? Jamen, det var ham til Sten, tror jeg. Ham, som er generalchef derinde, ikke? Det var ham, der ringte til mig. Har vi et nummer på ham? Det kan godt være, det står der. Jeg ved det ikke. Bilen, I kører i, er det jeres egen, så? Det er Bubbers bil. Det er din. Det er Bubbers bil. Nå, men altså, undskyld, men du har ingen legitimation, der er ingen kørekort. Altså, jeg er nødt til at se et eller andet. Har du noget indregistreret papir på den, eller noget? Nu er der ej. Ikke en skid. Jamen, jeg synes, det er helt utroligt. Jeg står her og skal passe mit job. Ikke? Du må meget undskylde, men jeg forsøger at passe mit job. Ikke? Nå jo, men altså, jeg skal sgu ikke. Hallo, passer. Hvis du ikke har noget legitimation, hvad skal jeg gøre? Søde ven, jeg forsøger at passe mit job. Nej, men det er ikke. I korte træk vil jeg sige, jeg gider ikke stå og finde mig i, hvad det handler om her. Jeg har fået et brev, jeg har fået en passersædel. Jeg har et mit på det tørre. Hvis I ikke vil lukke mig ind, så er der ikke noget at gøre ved det. Så er det sgu da ligegyldigt, om de har stjålet bilen. Det skal I da ikke blande i. Jamen lad os nu tage det helt. Vi skal nok lade mig låne lidt, så går jeg ind og ringer. Så prøver vi at se, om vi kan få fat i dem nede på kontoret. Altså, hvis... Tag nu plads og tag det stille. Lad os lige gå og tjekke det her. Så... Man orker sgu da ikke den der overfaldenhed. Nå, men... Man kan vælte ind her hver evig eneste dag. Jamen ikke efter klokken 18. Der er der kort på. Vi går lige ind og tjekker det her. Bilen, når den var fyldt med has og skulle til Polen, så går der stille den derinde kl. 4 i formiddag. Det kan du. Det er du fuldstændig ret i. Og så vil jeg sgu da men... ikke stå og parlamentere sådan. Nej, men det... Og så kan jeg love dig for, at jeg havde mine papirer i orden. Jeg forsøger bare at passe mit job, ikke? Altså, jeg... Jo, men det jeg mener, holder mig til de regler, jeg har fået. Så siger du, at du ikke kan lukke sig med det der kort. Nej, for så begynder det ikke... du at stå og spørge om bil og legitimation. Så tænker jeg bare, jamen, hvis manden ikke kan lukke os ind med det kort, hvad skulle så legitimationen hjælpe? Hvis du ikke kan lukke os ind på det her grønne kort. Ja, så kunne jeg måske se, hvem er herren, jeg taler med. Er du Christian, som der står her, Christian, eller Niels Christian Meyer? Ja. Har du set fjernsyn nogensinde? Ja, det er for lidt. Så kan du så godt se, at der står Bubber der. Og hvis du har set fjernsyn eller læst det, se og hør nogensinde i hele dit liv. Nå, ved du, lad mig lige gå ind og tjekke det så. Hvad vil jeg sætte ind og tage det roligt? Så tjekker jeg det lige. Det er så meget jav, det heller ikke, fordi hvis det er jav, så kommer de bare og henter os, mand. Han vil gerne sætte dokument på bilen. Hvad rager der ham? De der for at tage, jamen altså. Jamen også det der med, at vi ved, han havde jo ikke set, hvem det var. Han ved jo. Men altså, jeg ved ikke. Det er simpelthen for åndssvagt, altså. Og så står man bare der. Og hvad fanden, man, så fiser de rundt og lader som om, at man er idiot eller noget eller andet. Det er godt. Ja, så kom frem her. Ja, vi skulle da ikke noget. Skulle vi bare lige køre knald igen? Bare som vi plejer. Hvad fanden er det for noget? Hvorfor må de komme igennem sådan der? De har passersæde. Det så jeg sgu. Det havde vi sgu da også. De kører igen hver dag. De arbejder herude. Jamen, vi havde da også en passersæde. Vi havde en grøn passersæde. De har et gyldigt kort, der virker til nu her. Han er lige inde og tjekke det nu her. Han kommer ud om... Det var et minut, så er han ude igen. Kæft, mand. I har for lidt at lave, simpelthen. Den er jo åben hele dagen, kan man sgu da køre ind. Hvis det var ret, så ville de sgu da heller ikke lade dem køre ind, uden at lige gennemsøge, hvad det er. Og hvis endelig ville. Det virker bare lidt røgnet. Du har altså adgangskort. Ja, så endelig skal man godt tage den. Så hvis det er dem, hvor fanden bliver jeg? Lars Høgstad? Ja. Jo, det kan du godt. Han er til også en... Det er ham, den her Sten. Det er Bubber. Jamen, vi står... I har givet os et forkert passersæde. Jamen, de vil ikke lukke os ind. Det er generalsekretæren. Vi har fået en grøn passersæde, og den duer ikke, siger de. Jamen, jeg tror slet ikke, det er sådan noget meget vigtigt noget med ørepropper og walkie-talkie og lygter. Du kan lige selv, du kan selv snakke med tolleren. Ja, prøv det. God aften, det er Svendsen. God aften. Ja, det kunne være mit far, der ringede. Ja. Var det jo, din far? Jo, men det ordner nå, vi her. Nå, okay, det ved han ikke noget om, jo. Det kunne gøre han der, ej. Okay, det kan du tro. Prøv at spørge ham lidt. Okay. Hej. Okay, tak far. Tak far. Ej. Det var bare min far. Okay. Nå, men han lyder da venlig. Ja. Vi har så en dagspas, som skal betales og købes her.
Det er 20 kroner per person og 40 for bilen, altså 80 kroner skal jeg bede. Så det er ikke andet end bare kommercielt nu her? Nej, kommercielt og kommercielt, men det er... Må jeg lige spørge en ting? Det vil så sige, at vi blev holdt hen, vi skal vise papirer på bilen, vi skal gøre dit og dat, og i virkeligheden så kunne du nøjes med 40, 50, 60, 70, 80 kroner? 80 kroner, ja. Så er løsningen at kan købe. Hvorfor siger du så ikke det med det samme? Hvis ikke er nogen seddel, så koster det 80 kroner? Men du har en aftale, du har en kontaktperson. Jo, men hvorfor? Altså, jeg er nødt til... Sådan er det bare. Undskyld, men det er nødt til at holde det. Det er det. Det er lige så godt at sagt først. Det er bare, så vi ændrer os om 80 kroner. Det er ratcher, det er smart, det er koster 80 kroner for de to personer, der sidder i bilen her, plus de 40 kroner for bilen. Det er bare fuldstændig grint. Ja. Har du noget at lægge ud? Ja, naturligvis. Kan du lægge ud? Så får han... Så får vi den. Så det er ren og skær. Ja, jeg er nødt til at lige gå over i huset derovre igen. To sekunder, så er jeg tilbage. Ja. Vi er lige nødt til at blive holdende her. Hvorfor? Tilbage hertil, indtil du har fået kvitteringen igen her. Gør det ikke. Gør det bare, Bubber. Hvis jeg får en her igennem lige pludselig, ikke? Hvad så? Så kan jeg ikke. Jeg skal have en igennem. Nej, jeg har sådan kan der gå. Ja, vi bruger jer internt. Hvad skal jeg nu gøre i walkie-talkie? Skifter, hvad skal jeg gøre? Det er fuldstændig korrekt. Men bak lige tilbage til den der. Hvad skal jeg bakke tilbage? Og lige holde tilbage til der. Det er sparket tilbage. Du må meget gerne bakke tilbage. Hvor er der på tværs? Ind der, det vil jeg være glad for. Nej! Men man har også noget for ud af de 80 kroner. Nu holder jeg det der, vi kan ikke bakke videre. Jeg kan ikke køre. Du kan se, jeg kan ikke bakke. Jeg kan intet gøre. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke komme tilbage. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Jeg kom længere tilbage. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Skal lige have en plads. Hvad er der? Jeg skal lige tjekke det her. Kan du ikke lige... Jeg går lige herop. Jeg går lige herop bag. Jeg tjekker det her. Hvad fanden her? Eller ikke så fanden. Kan du ikke tage nu her? Det kan ikke være rigtigt, det er, så jeg skyder jer der! Hvad fanden sker der her? Skyd ham! Skyd ham! Han betalte ikke 80 kroner! Skyd mig! Skyd mig! Johansen, hvad sker der? Super, min ven. Velkommen til dig. Det var så godt, det var. Sådan. Når man ser det. Man kan mærke det hele vejen ned i maven endnu. Og det er meget sjovt, fordi man har ikke fået lov at se den jo. Og jeg har spurgt meget, du ved, kan man ikke godt lige bare lige få lov at se lidt af det? Men så lidt går det ikke. Men man har det, altså... Nu igen kan man godt sige, at man virkelig, altså man får ikke tid til at tænke et sekund. Og den er jo klippet meget ned, fordi jeg tror... Har det været værre end det der? Det har været dobbelt så slet. Men altså, det er fuldstændig sindssygt at være i sådan en situation. Og nu kan man jo så også godt se det. Men jeg vil nok sige, at du spurgte mig, at jeg blev ophidset. Selvfølgelig bliver jeg ophidset. Men altså, både på den ene og på den anden måde. Men jeg får ikke hverken det ene eller det andet af at blive ophidset, kan man så sige. Nej, det er så jeg sidder ikke tilbage og nyder at blive ophidset. Men man har bare et eller andet med, at... Altså, igennem... Jeg har lavet mange ting. Jeg har været regissør engang igennem mange år. Og der får man så at vide af et eller andet programredaktion, at man skal skaffe det, eller man skal gøre det, eller man skal filme klokken dit derinde på den og den plads. Så jeg er ikke vant til at acceptere et nej. Nej, det hører vi. Fordi man ved bare, der sidder en eller anden, det er så nemt for en eller anden, der sidder ved en telefon eller ved en disk og siger, nej, det kan ikke lade sig gøre, farvel. For så har han ikke mere, eller hun har ikke mere at skulle sige. Men man ved bare godt, at hvis man så går den anden vej rundt, og lige får en, der kan trykke på en knap, der så kan lukke porten op. Altså, man er vant til, ligesom, at der er en mulighed. Derfor så siger jeg så, jeg er lidt flov, måske, man ser. Men jeg vil jo ikke opføre mig sådan der på grænsen til Tyskland, for der ved man godt, får man der går en hund i struben. Men altså, man ved godt, hvor mange mennesker
ligesom jo, men, sådan bliver skudt i Frihavnen i Danmark. Men da det så sker, jamen så er det, jeg tænkte, det der, det rocker. Det er rocker. Ja, og den der ratcha, det var noget, nu kunne de ikke fortælle mig det. Men der er fundet et eller andet rockerborg. Det var jo lige midt i den tid, hvor jamen, det var aller værst. Hvorfor siger du så, at han skal skyde dig? Det er da uhyggeligt. Jamen det er det jo, men det er fordi, jeg synes, det var så pinligt latterligt at skyde en mand for 80 kroner. Så jeg tænker bare, jeg ved ikke hvad. Jeg siger også på et andet tidspunkt, der er en fotograf, der sidder ved siden, på min højre side der. Og der ved jeg så ikke, om det så... Jeg kan ikke høre, om det kom med eller ej, men altså, jeg siger, det er lige til bladene. Han måtte ud og tage billeder af det der. Er ham tolleren, der er skudt for 80 kroner? Mm. Altså, det var virkelig bare grotesk. Men det er klart, når man tænker over det. Mm. Og jeg hoppede ikke på den. Altså, jamen, du var så kommer det der tog, wow, og ilden breder sig ned. Nej, jeg kunne lige se hele København brænde, for det hele er bredt til det ene og til det andet der. Så det der tog begynder at brænde, og det er jo virkelig fedt lavet, fordi så begynder de der bogstaver, og de man kan jo ikke se, hvad det er, fordi før flammerne er der, så ellers er det jo helt mørke. Og det er først ligesom F. Altså, man når for... Men du er fandme ud af det. Ja, det er det. Jeg vil gerne sørge for, at du aldrig glemmer det. Det her er et minde om den aften, og du ser skønt ud på det billede, ikke? Altså, Nå, det er bare behold. Nej, det er altså dig. Jamen, det var jo sådan, det startede. Og da de jo ikke ville skyde dig, da du sad og bærer om, så har vi lavet en skydevest, som du må tage på, og ikke? Og den er ikke engang skudsikker. Nej, den er ikke skudsikker, fordi vi risikerer det. Det er hjertet. Ja, og så sidder lidt for... Er der nogen af jer, der vil have blevet... Altså, vrede, nu vil jeg ikke bruge ordet ophidse, men vrede i den her situation, Monique? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk godt, Uffenborg. Rigtig vrede. Og skal ud, ja. Jamen, den var også. For den var jo helt grotesk. Ja. Hvad med Thomas? Jamen, jeg vil egentlig hellere høre noget, hvad det der med det der hash-smugling til Polen, hvad er det noget, du kender noget til? Nej, men det var også underligt. Bare det, ikke, at Frihavnen, jeg ved godt, den er lukket om aftenen, det er jo autentisk nok. Men altså, at man så kan køre ind, det kan man jo ikke rigtig respektere, når man bare kører frit ind hele dagen, og lige pludselig fra et eller andet klokkeslæt. Vi er desværre løbet ud af tid. Vi kan lave et helt program om det her, ikke? Det gør vi. Vi tager det lige bagefter. Jeg vil godt sige tak, fordi I kom. Det kan man ikke sige, man er løbet ud fra fortid. Nej, det er man jo hele tiden. Jeg vil gerne sige tak, fordi I kom. Tak til Dennis og til Monique. Tak til Henrik og til Thomas. Og tak til Sten og til Buber. Der skal sjovt være med. Ja, det var det. Det var sjovt at være med. Og... Det var jo den sidste ren fup i denne her omgang, men måske ses vi en gang igen. Who knows? Jeg vil i hvert fald sige tak for i aften.